navn er Pernille. Og mit navn er Sofie, og vi vil fortælle om ølbrygning, sukker og sukkernedbrydelse. Og så bare lidt generelt om ølbrygning. Og her er ølbrygningsprocessen, hvor man kan se de forskellige faser. Vi har tænkt os at fokusere på A, B, C og D. Men generelt lidt om ølbrygningsfasen er, at hernede, vi starter med at have vores maltbyg, som vi lægger til udblødning. Der ligger det så nogle dage. Derefter kommer til spiring, hvor kornet ligesom skal spire lidt for afgivende enzymer. Derefter lægger man det til tørring for ligesom at stoppe processen. Så maler man det, og efter malingen af det, lægger man det til mæskning, og derefter ned til filtrering, hvor man ligesom filtrerer det, så ikke det bliver til grød. Så koger man det op og propper noget humle i, for ligesom at give noget smag. Og så her i processen, der lægger man det faktisk til afkøling. Der er figuren forkert, men man lægger det til afkøling, for derefter at lægge det til gæring. Så lægger det til gæring, det er lidt efter, hvordan man vil have øllen skal smage efter hvor lang tid. Og så lægger man det til modning, og det kan man gøre i forskellige tidsrum. Det er meget forskelligt, hvor lang tid folk har det liggende. Og derefter så bliver det tappet. Og det er så, hvordan ølbrygningen foregår. Og vi vil så kun fokusere på A, B, C og D, som er malt, udblødning, spiring og tørring. Her ses et billede af de to forskellige slags stivelse. Amylose og amylopektin. 1,4 binding betyder, at der er en binding imellem første carbonatom og fjerde carbonatom. Så 1 og 1, 2, 3, 4, og der ligger bindingen. Det samme sker herover, hvor det er 1,6, hvor den hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 1. Så det er sådan bindingerne i stivelse forholder sig. Her har vi amylose. Hvis man tilsætter amylase, gør det, at det er et enzym, som gør, at amylosekæderne knækker ud i mindre stykker. Tilsætter man endnu et enzym, kan man få det til at være kun glukosestykker. Her ses amylopektin, og hvis man tilsætter amylase til dette, bliver de brækket over i mindre kæder, så det ikke er sådan en stor kæde. Og så tilsætter man endnu et enzym, som gør, at de bliver delt i endnu flere enkelte glukoseenheder. Og det var så alt, hvad vi havde at fortælle jer om i dag. Så håber I lærte lidt.